I dag skal vi snakke om, hvad der er karakteristisk for henholdsvis kulhydrater, proteiner og fedtstoffer. Hvis vi snakker kulhydrater, så skal vi kigge i venstre hjørne af vores madpyramide, hvor vi finder det i kartofler, pasta, ris og brød. De fødevarer, der findes i protein, er for eksempel kød, fisk, mælk, æg, bønner og nødder. Og hvis man snakker om fedt i fødevarer, for eksempel smør, pølser, nødder, chips og avocado. Der er to forskellige typer fedtstoffer. Der er animalsk, som er fedtet, som stammer fra dyr, og der er vegetabilsk, som er fedt, som stammer fra planter. Hvad bruges stofferne til i kroppen? Kulhydrater har en stor betydning for kosten. De har indflydelse på kroppens energistofskifte og bidrager med brændstof til både muskel- og hjernearbejde. Protein reparerer og bygger op. Protein bruges blandt andet til knogler, muskler, bindevæv, dannelsen af blodlegemer, antistoffer, immunsystem. Fedt bruges blandt andet til fedtdepoterne. Hvis man har gået i flere dage uden at få noget at spise, vil kroppen tage fra fedtdepoterne og give det til resten af kroppen, hvor der er brug for fedt. Med andre ord er fedt energi, og kroppen har brug for fedt. Men det er dog vigtigt, at du hverken får for meget eller for lidt i din kost, samt at du vælger det sunde fedt. Hvis vi kigger på kulhydraters struktur, så har vi her en glukose og et fruktose molekyle. Begge består af nogle C'er, nogle H'er og nogle O'er, men der er dog en primær forskel, at glukose kan optages direkte i blodet, mens fruktose bliver omdannet til glukose nede i maven. Som I kan se, så er både glukose og fruktose, de er gået sammen og blevet til sukrose, og de minder stadig om den samme figur, men de er bare gået sammen den her gang. Når de er kommet ned i mavesækken, bliver de klippet over, og mavesækken tager det, den skal bruge, og dem, som ikke bliver klippet over, det er dem, maven ikke skal bruge, og derfor går de bare videre. I stedet for at hedde monosakkarider, hvor der kun er én, bliver de til disakkarider, fordi der er to. Når vi snakker om stivelse og cellulose, altså plantefibre, har vi nu ikke længere snakket om disakkarider, men nu en polysakkarid. Forskellen på stivelse og cellulose plantefiber er, at cellulosen fortsætter igennem kroppen uden at blive klippet over, og derfor fortsætter den upåvirket igennem systemet.